Med. Goddag, goddag. Så sidder vi her 4 gutter. Vi skal prøve de her populære surstrømsild her. Om de er så slemme, som det nu vises på internet. Og er I klar? Ja. Nej, så godt så jeg prøver at hugge den her i. Bare kør! Oh my god. Hvor blev Vi kører den gammeldags metode her med gammeldags dåseåbner. Skal ikke være noget der? Det er det, de unge vil have. Fy for satan. Vi er ikke lukket skid. Hvad fanden vi gør? Der sidder i piver over den. Prøv lige at lade dem lukke færdigt. Nej, der er ikke noget. Hold det lige godt. Kør på. Ja, det lugter godt. Det er ikke lukket skid. Fy for satan, man kan ikke godt. Jo. Jeg forstår jo ikke. Kan I lide det der? Ja, livret. Ej, du tager resten, mand. Men nu kan jeg lukke den, kommer sådan en dunst der. Om så prøver du lige at tage det tår der. Godt. Fy for satan, man lugter derovre også. Det var sgu det her. Jo. Fy for satan. Ej, det var godt det der. Der er lang vej rundt. Altså, når du tænker på, når Martin skider, ikke? Lugter der. Efter det begyndte på det protein. Ja, det bliver spændende det her. Fy for satan. Det er sådan en rød mink. Oh my god. It smells awful. Minkhoved. Jesus. Åh. Gå lidt væk. Gå lidt. Det var satan imponerende, som det kan stinke. Ej. Er I klar nu? Det er bare nu er den lukket. Åh, fy fan. Åh, det skal... Nu er jeg jo åben, så jeg ikke. Skal jeg lægge ud? Skal jeg lægge ud? Skal jeg lægge ud? Og sende dåsen videre. Okay, du starter. Det bliver brækket ud. Tak. Det smuttede den der. Kør på, så hvad? Come on. Det skal være lort, mand. Jeg sidder sådan sent i, men ikke over, mand. Spis så den der. Spis så den der. Jeg er kold. Åh. Er du bredt nu? To poliser. Hey, den anden vej, mand. Jeg lige den videre. Jeg skal spænde mig på det der. Oj. Satan. Det er klamt, mand. Jeg skal jo huske det der med dem, der skal lave bord. Ja, det er det. Så er slap. Hold kæft, det ringer. Du må vente, til du kommer til den scene, der sidder der i, men det er fandme ulækkert. Ja, det er unfair, det der. Du skal tykke på lortet. Jeg har en her. Du kan ikke bare sluge. Ej, hvad er du regnet med? Er der mere af det der? Oh my
op med det lysrød. Men det der, række op med. Nu finder det. Det er sgu ikke sundt, det der. Og lige det stinker, det der foran der. Hey, en mere? Ja, så kan I bare køre på. Du skal have en ned i hvert fald. En ned skal ned i kælderen. Jeg har fået en ned i kælderen. Nej, den der kan sgu ikke noget der, du. Vil du ned? Det er set. Jeg prøver ned der. Skyld du ned, eller? Jeg har slugt bort. Er det vildt så? Jeg ved. Jeg røg, han fyrer lige ned ligesom en fugl. Så er det. Bare slug den. Slug! Oh my god. I can take Hvorfor er this. det også? Så er du på bordet, du skal huske. Jeg er skrevet på bordet, ja. Er det tom, den her? Men det er til hverken til ud. Jeg sidder her oven i Tobias' jeg ved ikke hvad. Jeg er bræk, Jeg tog på det ene af dem. Skål. Sådan der. Så er den færdig. Kraftet ud i den. Så mangler vi bare jer to. For I for. Hallo, tøs. Hello. Den er faktisk slem anden gang, ikke? Så hvis du bare lige skulle lidt ned. Altså nu kan jeg jo ligesom se, der ligger 2 lige nedenunder bordet. Jeg har heller ikke fået en ned der. Og none over there. So. Så tager jeg en til. Nej. Jeg får rent. Hvad fanden er det her på? Hey, lige det der klamt. Kom nu, Tobias. Vis os vent, Tobias. Hvad skal jeg sige, det her? Ja. Jeg holder den ind. Jamen, det gør også. Det er fint. Kom så, Tobias. Er det skønt, det? Du vil have den. Den der, Tobias. Ja. Den der. Ja! Oj! Den kommer op igen, den kommer op. Jeg vil vi er færdige med. Nej, der er en til dig til dessert. Fuck no. Det skal ikke have. Der ligger... Der ligger 3 mere. 4 mere tilbage i det. Det ligger 4, så kan vi. Det er så ud i lov. Fy for helvede, mand. Far, det må man ikke. Nej, jeg ved godt. Det ved du godt. Det ved du godt. Det må man ikke sige. Finished? Done? Ja. Okay. Var det ikke crazy?